Tak for det, formand. Og god dagen, herre statsminister. Jeg har tænkt mig at spørge lidt ind til den efterhånden langvarige proces med at få en ny politistation til politiet og anklagemyndigheden på Færøerne. Det er ved at være 10 år siden, at politiet blev nødt til at flytte ud af den daværende station i Tórshavn, en station, som allerede på det tidspunkt var utidssvarende. Siden har man haft diverse midlertidige løsninger. Personligt har jeg som politimand for eksempel oplevet at arbejde i lang tid med base i nogle containere. Desuden har politiet i Tórshavn ikke haft en detention i snart 8 år, hvorfor anholdte hver gang skal køres i knap en time til nærmeste detention. Det siger sig selv, at det er en situation, at sådan en situation er uholdbar. Jeg vil derfor spørge statsministeren, er regeringen villig til at stoppe kort op og se seriøst på den mulighed, som politifolk ønsker sig, nemlig en bygning, der fra grunden er bygget til formålet. Nu er det så besluttet, at man vil ombygge en tidligere bank til politistation. Men taler man med menige politifolk og med andre med forstand på de her planer, så er det meget stor skepsis over for den her løsning. Ja, tak for det. Jamen, jeg kender både SMS og Eftersøgsgade, og jeg har i øvrigt tænkt mig at tilbringe min Kristi himmelfartsferie i Færøerne, så det kan jo give mig en anledning til at få studeret de her problemer lidt tættere på. Men det er justitsministeren, som hr. Bjarni Hammer skal tage dialogen med hende. Justitsministeren vil være meget indstillet på at drikke en kop kaffe og tage et møde med hr. Bjarni Hammer om det her.